Jamen, hvad laver jeg? Jeg laver alt. Altså, alt. Det er meget nemt. Altså, en turmanager skal kunne lave alt. Jeg hedder Troels Bjørn, og jeg har gjort det i 30 år. Og håber på at gøre det i 30 år til. Aarhus 3 år siden. En af musikerne faldt på scenen og brækkede armen temmelig alvorligt. En god turmanager, det er en, som har erfaring. Som har en rigtig god telefon, han kan ringe fra, og har rigtig mange gode kontakter, og så har prøvet at stå i situationen før. Så skulle vi stille nye flybilletter hjem, fordi vi ikke nåede flyveren, fordi der var en, der hoppede ud fra en bro og lagde på motorvejen foran. Det handler ofte om at kunne være ekstremt presset, uden at vise det til nogen. Jeg skulle have tromme på det ud at flyve ud over publikum. Det krævede en godkendelse fra arbejdstilsynet, og jeg havde den ikke. Jeg løj og fortalte historier, jeg havde ikke den godkendelse. Jeg fik den godkendelsen et kvarter før vi skulle spille. Det var en fantastisk op. Det var en forløsning. Det var sjovt at starte med at gøre det, fordi jeg synes, man kunne gøre en forskel. Og det synes jeg faktisk, jeg opnåede. Gør folk glade. Glemme deres vanvittige hverdag og deres dobbeltcarport og guldvandhænder. Og det kan man gøre via musik, ikke? I samarbejde med kunstnere. Det er oplevelsen af, at man skaber noget for folk. Det kan jeg godt lide.